Jeg skulle have været skolelærer. Først nu kan jeg se det. Det var det, jeg skulle have valgt. Jeg ville have været alle tiders skolelærer. Jeg ville have siddet ved vejfesterne derhjemme og hørt på alle de privatansatte, når de rystede på hovederne af os skolelærere. Og jeg ville have sagt, at muligheden for at være arbejdsmarkedets landevejsrøver jo er åben for alle. Og når de så begyndte at tale om skolelærernes mange ferier, så ville jeg prøve på ikke at smile. Jeg skulle have været skolelærer. Mange pauser, korte arbejdsdage og lukrative arbejdstidsaftaler. Det var sådan, at livet skulle leves. I overhalingsbanen. Mens alle andre trak ind i nødsporet på grund af den økonomiske nedtur. Og alle de privatansatte mænd for vejen ville se misundeligt på mig og tænke deres. Og kvinderne ville ønske, at deres mænd også var blevet lærere, så de også kunne nyde godt af en mand, der altid havde fri. Og når mændene kom og spurgte, hvordan jeg holdt mig så ung, ja, så ville jeg fortælle dem om friformiddage, fri eftermiddage og fri aftener. Jeg skulle have været skolelærer. Ja, så kunne jeg også få del i alle de underlige onsdagstilbud. Jeg ville følge med i formiddagens serier og genudsendelsen af tv-kanalernes morgenshows. Ja, måske ville jeg driste mig til at rette en enkelt stil eller to, mens jeg sad i min lænestol. Men så ville jeg også med rette læne mig tilbage og nyde livet. Og en flaske rødvin. Jeg ville bruge materialet fra sidste år ukritisk. Jeg ville vise samfundet, at den bedste vej frem i verden ikke kræver den største forberedelse. Jeg skulle have været skolelærer. Livet ville have været meget lettere, hvis jeg var blevet skolelærer. Og når regeringen greb ind og gjorde livet endnu mere lukrativt for lærerne, ja, så ville jeg grine hele vejen til banken. Mens jeg sagde til alle de privatarbejdende, at det også var alt for galt med lærernes alt for mange personalegoder. Lad deres misundelige blikke varme mine skuldre, for jeg vidste, at regeringen ville gøre mit liv endnu bedre. Næste gang vælger jeg uden tvivl at blive skolelærer. Måske.